der har banken jo, som de sagde, lukket min konto, min egen konto nede i min egen bank, hvor jeg har stået og vil have nogle penge, så vil de ikke give mig penge. Okay, det var nok ikke så smart. Vi prøver lige at tage koden ind. Det er mobilbanken. Den virker så ikke stadigvæk. Okay, det vil så sige, at der prøver vi at gå ind på MobilePay. Den virker nok ikke, fordi at det andet virker ikke. Det har det jo ødelagt. Ja, ikke? Det prøver vi lige at se en gang. Den snurrer.